alle sammen, det er OZ2BMN. Jeg er netop lige blevet færdig med del 2, som jeg har lovet, og det er så en uge siden vi udgav den første angående repeater og justeringer og vores lille ASR-projekt. Det skal så lige siges, at den repeater, som I nu ser nu, den er koblet op på internettet. Det vil sige, at den kan blive koblet sammen med andre analog repeater, altså FM analog repeater, som der også kører på internettet. Og I kan læse meget mere om det inde på oz5ty.dk. I er også meget velkommen til at skrive på den mail, der står heroppe i hjørnet, eller news@oz5ty.dk. Til sidst i den her video her, der vil vi vise, jeg vil vise det nye projekt, vi er i gang med. Nye, men vi vil vise det næste projekt, vi er i gang med. Det tager så nok lidt længere tid at filme, for der skal klippes og klippet og klister så det hele. Så vi tager den derfra, og så ser vi, hvad der så kommer ud af det. 73, det var OZ2BMN. I nattens mulm og mørke. Ja. Jamen, vi er på vej op til repeateren heroppe på Ashøj. Og på Thy. Der er jo ikke så meget, man kan se lige her på billedet, men det ligger også ude i en skov, der godt nok er mørk. Meget mørk. Og som så vanligt, så er det jo altid sent aften, når vi endelig kommer til sådan et projekt her. Ja, så kan man ikke se en skid alligevel. Kan vi få et billede af masten måske? Kan vi nå det op? Det tror jeg, du kan nu. Overhovedet. Kan man ikke. Overhovedet, det kan du filme med den. Men hvor høj er den? 50 meter? Ja, 49 meter mast. Som vi siger, så kan de se, at de har sat alle sender op. Så prøver vi den anden. Det er altid den forkerte noget først, ja. Ja, hvorfor er det ingen af dem, der lige har reageret nu her? Og de er jo låsen om. Nej, han er bare slet. Så bryder vi ind her. En dejlig varme, og lad os komme ind og få lukket for myggene. Nå, så er vi kommet op i repeaterrummet, eller hvad kalder vi det for, eller skuret deroppe. Og den gamle repeater, den skal lukkes ned. Ja. Nå. Ja, den kan man jo knap. Man kan jo ikke gøre sådan der. Det jeg skal ind og kigge efter nu, det er hvad IP-nummer den kører med heroppe nu. Nu gør man egentlig det. Ja, den er computer. Det kan jeg jo aldrig finde ud af det der. Og den computer, så kontrol den her. Nå, ja, sådan der. IP. IP-config. Den har 4091. Det er bare for, at jeg skulle gå huske IP-nummeret, for den kører fast. Så lukker vi den ned. Hvis der var nogen, der brugte den, så var det egentlig bare synd. Det er jo så de potter her, den kører med den nuværende. Ombygget filter. Du får lige filmen herovre. Jamen det kan man da godt se, den er sammen til. Ja, nu er det fint nok. At de ligger her. Og en af de første, og der er repeateren, er på væggen her. 7 AED. 70 cm. Ja, og 2 meteren er omme bagved. Så den der er herovre. Ja. Ja. Sådan var repeater førhen. Masser af stik og ting og sager. Jamen sig mig hovser. Er det kun en computer det her? Ja. Jamen jeg kan jo lige vise, mens du lige sætter den til. Ja. Hvordan sådan en den ser ud. Indenom bygden. Den ser sådan her ud. Ganske almindelig computer. En dual core. Og den får nok også en ny radio og filter og det hele, så den er også klar til at køre.
Der. Og i det tilfælde her, der er vi jo tvunget til at tage herop for at udskifte og tage ned og sådan noget, men den anden, den kan vi jo bare justere hjemmefra. Korskabel ser sådan her ud. Det kan være, vi kan være selv, vi kan genbruge røret. En lidt tyk korkskabel, der kommer herfra. Ja, lad os endelig holde din myg ud. Ja, man prøver bare at stille kameraet eventuelt, sådan så det er lidt roligt billede, kunne jeg forestille mig. Sådan. Og der er strøm på, den starter vel selv, når der kommer. Den skulle gerne starte op, ja. Og teknisk set skulle den vel også få DHCP. Nå, der var en USB-kabel, der gik over i vores 2 meter repeater. Skal vi tage den? Ja, det var det fjernstyring, der du snakker om, du ja, lave. det er der. Ja. Men det er okay, den står op på radio. Jo. Den er allerede ved at løbe i gang. Den var godt nok hurtig. Ja, så folk, der de sådan... De griner nok lidt af... at det der er en repeater. Ja, det er en repeater. Men nu prøv at se her. Det er jo, hvad kan man sige? Ja, det er jo nogle fine filter, det er jo ikke det, men det fylder af pommer til. Ja, vi kunne også have pillet filterne ned, som der hænger der på væggen, og tage dem med, for det bruger vi slet af. Det eneste, som det er den computer. Og vi er lidt luksuriøse, at vi har et keyboard og monitor heroppe. Så er den kørende. Det hele det kommer bare op nu, og det er med GVC og det hele. Den er allerede på. Ja, vi behøver sådan set ikke give den fast IP-nummer, fordi den er på. Jamen, jeg kører lige en lille test på en ny RSR-repeater, vi har lige sat op her på Ashøj. Og vi har lige pillet den gamle ned, for den skal lige have noget renovering og sådan noget. Ja, det kan jo godt være, en anden den bliver stående, men nu får vi lige se, hvordan den kører. Men hvordan kører det her i modulationen sådan udad til? Jo, så tog vi med på tablet. Det er bare lige så meget, som det kører her. Den står jeg i køkkenet med et håndapparat, og det sidder faktisk som alt det andet, der plejer at komme fra. Det vil jeg sige. Men så har vi gjort det igen, jo. Jamen, jeg siger 1000 tak. Så vil jeg slukke og lukke. Og så mange tak for rapporten. Osa 2BMN og Osa lidt op i O. Der står her lige ved siden af mig. Så det er helt okay. Så altså sådan umiddelbart, det lyder vel meget normalt, meget almindeligt for at om der er noget fint pust, det er vel sådan, skal være bagefter. Okay, god fornøjelse med det på genhør. God aften og god nat. Genhør et bestemt. Jamen tak skal du have. 73, vi snakkes ved. Det er Osa 2BMN. Hej. Men det virker jo fint. Ja, det lyder meget godt. Det var en af dem, kunne tage med sin bil. Jamen det var godt. Det er så den nye repeater der, vi lige fik lavet der. Så vi skal bare lige høre, hvordan den kørte. Ja, det kører som det skal. Der er ingen problemer. Det var 73 til, jeg var hjemmeover. Det var et af mine på det med sin bil. Jamen lige over Martin. Et af vi, 2BMN. Vi snakker ved. 73. Hej hej. Der er 2BMN, selv altså lige en mobil på Sandsundsbro. Jamen så det er helt lige vælter jo ind af rapporter lige nu. Det var dejligt. Jamen Sallingsundbroen, jamen det er der et stykke herfra, er det ikke? Jo. Er det ikke? Jo, det er det da. Ja, det er der sådan en med fuld udslag her på Sandsundsbro, så det
modulation. Vi har lidt problem med en, der ligger i bjerg og skov af, men vi får nemt høre det i hvert fald, så det kører det. Så nu er vi snart lige til at dreje fra, at det bliver hørt, du. Jamen det var fint. Jamen jeg prøver lige at holde radioen tændt, og så vil vi lige prøve at se, hvordan den opfører sig. Jeg kan godt lige at vide at få nogle rapporter på de steder, hvor der er lidt huller. Der hvor du plejer at køre nogle gange, hvor du mener, at Hurup den er lidt dum i det, hvis man kan sige sådan. Om du kan give mig nogle rapporter tilbage igen for at høre, hvordan det kører. Men det er så den nye repeater, der lige er kommet op nu her for 2 minutter siden, med nogle andre filter på og sådan lidt af hver. Ikke fordi de andre de fejlede noget, men vi skal lige prøve lige at se, hvordan den her den er i forhold til de andre. Eller den anden repeater. Ja, okay. Nu skal jeg lige fra 26 herind, og det bliver mørkt til her i et eller andet sted. Vildt for helvede, rækker hårdt ud. Vi skal dreje her. Ja, den fanger godt. Ja, han er på langdistance. Han køber på salget nu. Yep. Ja, så... Ja. Den begynder at gå lidt ned ad bakken. Ja. Det bliver lidt hakkeri. Ja. Vi satser på, at han er tastet ud. Jamen det er OC2B, men du bliver det hakket i stykker nu her, så jeg vil trække mig i baggrunden, og jeg vil lige hakke ned her og slæve tilbage igen i bilen. Så 5 for lige med, vi snakker til 73, du hilser. Ja, 73, du ser 2 men hej, den er gang kommet du over. Hej hej. Jamen det var det. Det var bare skære top af. Det er lidt voldsomt. Nej, må plads der ikke der. Jo da, det er der stadigvæk lidt stykke op. Jamen hvis den er derovre, hvad så? Så kan den ikke lukke, hva'? Den kan lige pludselig lukke nu. Nå, jamen hvis du sætter den fast derovre, så kan den da godt lukke. Ja, så passer det lige sådan der. Men så skal du så have en computerstrømsyn på den der, eller hvad? Og så skal der være et computerstrømsyn på den anden led her. Den kan da godt være det i, den der. Ja, rigtigt. Den slæver under bunden. Ja, der skal så små år, skal jeg have. Jo. Men jeg lige godt, så kan det ikke være. Nej. Ja, den kan godt være der. Kan den ikke kylling? Jo. Jeg har lagt den der oven på den der, den kan, hvis den ligger oven på den vulk der. Hvis den ligger der, så kan den være der i højde, det skal den ikke. Hvis den er oven på den vulk, så kan den være der. Den bøjle behøver der overhovedet at være. Nej, men den der, den klump der, den er nede imod der jo. Så den kan rigtig... Ja, hvis man kører TP6000 under den her med pladen. Hvis du lægger den der, så kan den være der. Hvis du lægger der, så kan Jamen, vi kan da så tage sådan nogle radio i stedet for. Vi har jo TP, som det ser ud, der kører jo en TP 5000 derude nu. Det kunne vi jo bare bibeholde.